Kom nu alle sammen. Pak nu bare jeres gaver ind i god tid. Der er ingen, der gider stå 23 og pakke med. Ej, hvor er det træls, ikke? Gør det nu bare i god tid. Kom nu i gang. Ja, sådan der. På tag og stå på hovedet, eller lad være, gør nu bare et eller andet. Pak de gaver ind. Kom nu, pak de gaver ind. Kom nu alle sammen, pak de gaver ind. Woo! Kom nu alle sammen, pak de gaver ind. Kom nu alle sammen, pak de gaver ind.